Nu starter vi. Ja. Wow, Mathilde. Havde du så prøvet det? Jeg har prøvet det før. Sej! Nu er vi skal om det. Mathilde, vi lægger det her. Jeg kan bare på det. Jeg kan danse tage med en på YouTube. Vi lægger ikke noget på Markus. Vi lægger noget vi selv vil i går, Christian. Hvis vi selv vil på YouTube, så er det ikke noget, så må vi. Nej, jo, vi må gerne. Vi må ikke gøre det. Vi må gerne komme på YouTube. Markus har lagt så mange film på YouTube. Også som dig, hvad? Nej. Men jeg har lagt mange film på YouTube. Jeg kan ikke så mange som Markus har. Jeg kan ikke lade den lige sygt ende. Hold stille. Jeg har! Og så har den sådan. Og så lander man lige. Og jeg tror godt noget selv. Den er sgu i gang. Ja, den er. Det gjorde den. Vi skal lade sådan om det. Lad mig. Nej. Kom op. Hvad? Kom op. Og hen på mig. Nej, så er det. Jeg var på ham hen. Så griber jeg. Så griber jeg. Jeg griber snart. Så der er Mathilde. Jeg griber det snart. Prøv. Jeg fik ikke fat. Au, det var hård. Ej, den er hård. Du var sådan en skræk, jeg kan godt mærke det. Ej, jeg var i lydene. Det gjorde det. Christian. Kom du på mig til det? Christian, kan du kun få mig overtage det? Christian, man kan kun få mig overtage det. Ej, vel? Jeg vil meget. Fedt. Den fik meget skønt. Du har ikke på YouTube. Gjorde han? Det er boldevin. Ja. Nej. Markus, du lagde boldevin. Gjorde ja. Gjorde du mener du det meget? Hvad så YouTuber? Fuck! Her kommer den Santa! Au, min fælde! Ej, det er så ikke en fælde. Det er dig, vil væk! Markus, hvad har du? Nej, jeg har ødelagt videoen. Nej, du har ikke. Det er Santa klar! Kan du ødelægge videoen? Nej! Markus, kan du være? Vi ligger bare til ham. Ja, det gør vi faktisk, du er tjern. Så skal jeg sende den ind, som Christian har lavet. Ja, det er jeg ligeglad. Jeg kan bare gå ind og sende det til YouTube, at jeg ikke gad at have det. Og så klæder vi den bare. Ja, men han bare sådan den her boldfilm. Alle har jo også noget at se. Ja. Han kunne det lige. Jeg går oven på dig. Jeg kommer oven på dig. Ja. Nej, det flinder jo. Du kan ikke nå det. Nej, du skal bare komme sådan her hånden ned på maveknappen. Det er Santa her. Men du er lidt... Vi laver
Jackass med Santa Claus. Bjælleklang, bjælleklang.